Hej, i dag er det Fødefar, og jeg har købt en stor Hershey-chokolade. Generelt bare en stor Hershey-chokolade. Så har jeg skrevet, og så har jeg skrevet Fødefar på, og den skal jeg spise på lørdag. Vi flytter i huset på fredag. Også bliver søndag, men jeg regner med lørdag. Og det bliver omkring kl. 19 i Danmark, så det er omkring lidt efter frokost her. Jeg glemte at sige, jeg skal livestreame, hvor jeg spiser den der store chokolade. Og måske kommer Lars med. Måske. Lige meget. Der kommer en livestream med mig, der spiser en stor chokolade, hvor der står Fødefar på. Okay? Den starter kl. 19 lørdag. Og måske er Lars med. Hvis I ikke kan være med til livestream, så please læg en kommentar på den her video, hvor der står, at jeg ikke kan være med. Og hvis I kommer til livestream, eller I tror, så like og kommenter, at de kommer. Ja, det var sådan set det, jeg havde at sige. Lørdag kl. 19, dansk tid. Hvis I ikke kan, uheldigvis, kom til livestream, hvis I har lyst. Hej.